Det er skidt i med Mølleborg. Tror han er det. En Valborg aften. Okay. Det her jul, Jørgen, det har du ikke så godt. Tarte Mølle. Fin skov. Den første skriftlige kilde om Malmøllen er fra 1408, hvor Roskildebispen Peder Loddehat erhverver Møllegården til domkirken, som underhold for en af kirkens præster. Men Malmøllen er grundlagt allerede i 1300-tallet. Okay. Det er gammelt. Velkommen til Tarte Mølle. Og her står vi. Tut! Der er også en del spejderaktivitet her. Fra tid til anden.